Hej og velkommen til, Hanne Christensen fra Cykelstart.dk. Og i den her video, der skal vi kigge på en pumpe fra Force. Modellen her, den hedder Mano Basic Duo. Går under lidt forskellige navne, men Mano Basic er i hvert fald det, der står skrevet på selve pumpen. Det er en helt klassisk håndpumpe, og så alligevel ikke, fordi den har et indbygget manometer. Det vil sige, at du kan afløse dæktrykket, når du pumper. Det er faktisk ret unikt. Det er der ikke ret mange håndpumper, der har. Den har et mulighed for at pumpe forholdsvis langt. Den kan trækkes rimelig meget ud. Herop har vi selvfølgelig et hoved, hvor du kan skrue den her af, hvis du vil skifte mellem de ventiltyper. Den understøtter både de standardventiler, Dunlop-ventilerne, auto- og racerventiler. Som I kan se her, så er der en lille manometer her, som kan afløse dæktrykket. Og når du så har monteret den på din ventil, så vipper du lige hovedet op, så sætter den fast. Og så er det bare at give den gas og få pumpet cyklen. Men en fin, rigtig fin pumpe fra Force, der ikke vejer ret meget og heller ikke fylder ret meget. Og så har den her indbygget manometer, som er super fedt, hvis du gerne vil holde styr på dæktrykket, uanset om du kører mountainbike eller du kører landevejscykel. Tak for at se med. Hej.